Det er godt, det er dejligt. Saved by the bell, ja. Det har været dejligt at være sammen med jer på menighedslejr. Det er tak til dig, der sagde i lige måde, ja. Det er jo dejligt, det er altid rart at vide, at der er en, der synes, det var okay. Anne-Marie og jeg har virkelig været taknemmelige for muligheden for at komme og dele med jer. I dag, der kommer vi til at skifte en lille smule spor i forhold til, hvor vi har bevæget os i de senere dage her. Fordi jeg vil gerne tale ud fra det, der er min dybeste passion. Og det handler om mennesker. Det handler om mission. Det handler om, hvad Gud han har kaldet menigheden til at gøre. Gud han har kaldet, nu skal jeg lige kigge på klokken, fordi jeg har fået at vide, at jeg har halvanden time. Så det er jo fint der. Ja. Men der må være frokost ind. Nej, okay. Ja. Men jeg vil gerne starte med at fortælle, jeg er ikke født og opvokset i en kristen familie. Faktisk så var det sådan i min familie, at jeg blev bestemt ikke opmuntret, da jeg begyndte at gå i kirke, og jeg som ung begyndte at tage tro alvorligt, til at det var en god idé. Jeg kan huske, at min far han sagde til mig en dag, da jeg ville til ungdomsmøde, ved du hvad, Palle, her er 500 kroner. Kan du ikke gå i byen, gå på diskotek med dine venner fra skolen, i stedet for at gå i kirke? Så jeg tog de 500 kroner, så tog jeg til gudstjeneste, og der var nogle missionærer, som missionærer har altid brug for penge. Så jeg kiggede på de der 500 kroner og tænkte, jeg skal ikke på diskotek, så jeg gav dem de 500 kroner. Og så kom jeg hjem ved 11-tiden om aftenen, og min far sad med sin bajer og sagde, hvad? Er du allerede hjemmeknægt? Sagde ja, jeg var i kirke. Så skal jeg have mine 500 kroner igen. Jamen, det kan du ikke få. Jeg har givet dem til nogle missionærer. Han gav mig aldrig penge igen. Men det at vokse op i et hjem, hvor det med ikke at blive opmuntret til at vandre i den kristne tro, det er svært som ung. Jeg vil bare også sige til dig, som er ung, som er vokset op i et ikke-kristen hjem, og som kæmper med at holde fast i Jesus, bliv ved med at kæmpe. Jesus han vil holde fast i dig. Og jeg ved godt, det er hårdt. Jeg ved godt, det er svært. Jeg ved godt, der er mange ting, der er svære. Jeg begyndte at flirte med ting uden for kirken, med ting, som jeg ikke skulle have noget som helst med at gøre. Og det her, det er måske bare for at sige det lidt kunstigt, men jeg fandt ud af, at mit kristenliv behøvede bestemt ikke at have nogen indflydelse på det liv, jeg levede uden for kirken. Fik du fat i det? Ja. Altså, man får skilt de der to ting ad, så derude, der lever du som alle andre gør, og slet ikke som det, som Kristus vil, du skal gøre. Og det var en livsstil, jeg begyndte på. Og en aften, jeg var 18 år gammel, går jeg på gaden i København, og der sker noget, som jeg kan bedst forklare det med, at det var et syn, Gud han gav mig. Det kom så pludseligt, som lyn fra en klar himmel. Og jeg så gaden jeg gik på, var blevet forvandlet, og nede for enden af gaden var der en port, og der var flammer, og det bulrede. Det var næsten så, jeg kunne mærke varmen rent fysisk. Og bag ved mig kunne jeg høre fodtrin af masser af mennesker. Som om det var tusindvis af mennesker, som Royal Run eller et eller andet, altså masser af mennesker. Og jeg vender mig om, og der er ingen mennesker. Og jeg bliver klar over, det er Gud, der taler til mig. Så Gud, hvad er det her? Og Gud, han siger til mig, Palle, alle de mennesker, du kan høre bag ved dig, det er de mennesker, som du får indflydelse på i dit liv. Palle, vend dig om og gå den anden vej. Kom med mig, og jeg skal vise dig et liv, som der er værd at leve, som er et liv, som jeg har forberedt til dig. Og du kan forestille dig billedet derfremme, ilden. Det der. Og min unge hjerne,
Det må være helvede. Og jeg gik hjem, og jeg bad, og jeg omvendte mig. Jeg fastede i 3 dage. Det blev søndag. Jeg skulle gå i kirke. Jeg turde ikke. Jeg havde normalt i bussen, havde jeg altid mødt nogen fra menigheden. I de der 3 dage op til det, jeg mødte ikke nogen fra menigheden. Og jeg havde den her overvejelse, skal jeg vide, om Jesus er kommet tilbage? Left behind. Det blev søndag aften, jeg gik i kirke. Og Knud Ibsen, nogle af jer kender måske Knud, gammel præst og evangelist, han talte. Og det var som om, jeg var den eneste, der var til stede. Og jeg vidste bare, at jeg skulle gå op, og så skulle jeg fortælle ham om den rejse her. Og jeg tænkte, når jeg fortalte ham om, hvordan at jeg havde levet mit liv, så ville han nok slå mig i baghovedet med hans store, tunge bibel og sige, så nogen som dig hører jo ikke til i kirken. Men det gjorde han ikke. I stedet for så sagde han, så langt som østen er fra vesten, har Herren fjernet din synd og din skam fra dig. Og han talte en frihed ind over mit liv, der gjorde, at jeg kunne gå ud fra kirke den dag og vide, at jeg var fri. Det Knud ikke vidste, det var, at jeg havde startet sådan en forhandling med Gud. Fordi jeg tænkte, hvordan kan jeg nu imponere Gud, så han virkelig ved, at den her gang er jeg virkelig overgivet til ham. Så jeg tænkte, jeg vil gøre det, som er det mest radikale, crazy, det der vil være det største afsavn, som man kunne gøre. Og så tænkte jeg på de der gamle damer, missionærer fra Afrika og Asien, der kom hjem med en knold i nakken. Og jeg tænkte, Gud, jeg vil være missionær. Det var sådan nogle, de var aldrig blevet gift. De var tilsyneladende så mærkelige, de ikke kunne leve i Danmark. De var nødt til at rejse ud og leve i Hulabongoland og blive bidt af slanger og så videre der. Det var min tanke om missionær. Og jeg sagde, Gud, så vil jeg give mit liv for dig i mission. Det var virkelig et godt motiv. Jeg tror ikke, at Gud han var imponeret. Og jeg går ud af kirken der, og jeg vidste godt, at jeg havde lovet Gud det her. Og jeg sagde, Gud, din tilgivelse. Men det kan være, at vi lige skal tale om det der med at blive missionær. For Gud, det er måske ikke det smarteste alligevel, er det? Jo, det er faktisk en rigtig god idé, Palle. Jamen, jeg ved ikke, hvordan. Jeg blev inviteret med på en tur til Israel. Og den første dag i Jerusalem, det var den sidste dag i muslimernes fastemåned, ramadanen. Der var vi om aftenen ankommet, og jeg gik ned sammen med nogle af de andre til Damaskus Gate. Og jeg ved ikke lige, hvad de andre de gjorde, men jeg kom til at stå og snakke med en ung palæstinenser, en muslim, på min egen alder, og han spørger mig, hvor er du fra? Og jeg fortæller ham, og så siger han, så er du en kristen? Jeg siger, ja, jeg er en kristen, jeg er en efterfølger af Jesus. Og så siger han, så elsker du jøderne. Og her, der hoppede jeg fuldstændig i med begge ben. Ja, jeg elsker jøderne, altså Guds folk. Tænk, Gud har givet dem landet igen. Altså, det er jo et mirakel, at Israel er blevet genfødt, og Herren, jeg kørte virkelig på med den her, fordi det var den menighed, jeg kom i, det var sådan det, jeg havde lært. Og han stod jo der som muslim og havde tydeligvis en anden holdning end mig. Men der skete bare noget i den samtale. Gud åbnede mine øjne. Og jeg fik lov til at kigge ind i hans hjerte, den her unge muslimske mand. Og det var som om, at i hans hjerte kunne jeg se sporene af en muslimsk nation og folk, og 1 milliard muslimer, der er bundet af frygt, af forkastelse, af tvivl, og er bundet af sociale mekanismer, der styrer alt, hvad man skal. Og jeg var chokeret over, hvad jeg så. Jeg ved ikke, hvordan jeg sluttede samtalen af, men jeg gik hjem alene til hotellet. Jeg satte mig på min seng og sagde, Gud, hvad i alverden var det? Og Herren sagde til mig, Palle, jeg vil lære dig at elske de uelskelige.
dem du har sværest ved at elske. Jeg vil lære dig at elske muslimer. Og den skole har jeg gået i lige siden. Og lære at elske dem, som jeg har sværest ved at elske. Jeg endte med at bo i Israel i 2 år som missionær blandt muslimerne. Jeg rejste i Gaza, på Vestbredden, Samaria, i Galilea, besøgte arabiske landsbyer, gik dør til dør. Jeg har oplevet 3 gange, at muslimer har prøvet på at slå mig ihjel. Jeg konkluderede, at jeg har ikke martyrets nådegave. Det er jo en gave, som du kun bruger 1 gang. Ja. En dag i Gaza, når vi var i Gaza by, det er et meget, meget radikaliseret miljø, et område, som bestemt ikke er let at være i. Der sluttede vi altid af med at dele traktater, vidnesbyrd af muslimer, som vi havde trykt på farverigt papir, og det delte vi ud i tusindvis på markedsdagen. Og det gjorde vi også den her dag. Programmet var det her, vi parkerede vores bil, retning Ashkelon, ud af Gaza, og så vi hurtigt kunne komme væk. Og så synkroniserede vi vores ure, og sagde, om 20 minutter, så mødes vi tilbage i bilen, og så er vi afsted. Og så gik vi ud hver for sig. Og den her dag, da vi gik, det stormede helt vildt. Det stormede forfærdeligt. Og vi gik ud alligevel. Og jeg tror ikke, jeg havde gået i 5 minutter og delt ud, før nogle meget langskæggede mænd i kjortler, islamisk jihad, fik fat i nakken på mig. Og de hæv min taske fra mig, de hældte det ud på jorden, og så var der en, der febrilsk forsøgte at sætte ild til alle de her traktater, men det stormede jo så meget. Hans tændstikker blæste ud, og traktaterne, de blæste bare over det hele. De var overalt, og så da traktaterne var væk, de ikke kunne brænde af, så kunne de jo banke mig i stedet for, så det begyndte de at... Dengang var jeg lidt mere adræt, så jeg kom hurtigt op, og jeg løb min vej og kom hen til bilen, og de andre sad allerede i bilen, og vi kørte ud af Gaza den dag, og jeg kiggede i bakspejlet, og jeg tænkte den her tanke, hvad nytter det? Hvad nytter det, Gud? Altså, vi risikerer vores liv, og det er det her, der sker. Hvad nytter det, Gud? Og jeg var så mismodig. Og jeg tænkte, aldrig mere sådan noget. Det er jo for dumt at gøre det, at risikere noget på den måde. Aldrig mere. Og jeg begravede det på min kirkegård af fiaskoer, sådan som jeg anser fiaskoer i mit liv. Og jeg tænkte, jeg skal bare glemme alt om det. Indtil det år, hvor coronaen startede, der møder jeg en mand, som arbejder for FN i Gaza, og vi sidder og kommer til at snakke om Gaza og fortæller hinanden røverhistorier. Og så fortæller jeg ham den her historie. Så, hvornår var det her? Kan du huske, hvad tid på året? Og var det traktater, hvor at det var P.O. Box 2200 Nazareth? Ja. Nu ved jeg, hvad der er sket. Så hvad mener du? Den dag, da I har delt ud, hvor det blæste så meget, der er der 2 muslimske mænd, der arbejdede i Israel, der var kommet hjem. De kendte ikke hinanden, men de så alt det her papir der, i alle mulige farver, der fløj rundt på gaden, og de begyndte at samle det op. De fik den samme idé, og så tog de det med hjem, og så læste de vidnesbyrd, der var muslimer, der var kommet til tro, og begge 2, de skrev ind, og de spurgte efter mere information om den kristne tro. De 2 mænd og deres familier blev de første familier fra muslimsk baggrund, som kom til tro i Gaza. Og jeg sagde, wow. Det vi regner for fiaskoer, det du har sået i dit liv, som du tænker, hvad nyttede det?
Det du har gjort for en, som der ikke dukkede op i kirken igen. Den bøn, eller de bønner, du har bedt for nogen, som det synes ikke at have virket eller haft nogen indflydelse. Eller der, hvor du synes, jeg ikke lykkedes i min tjeneste for Gud, og du har stemplet det hele og lagt det på kirkegården af dine fiaskoer og tænkt, det skal jeg bare glemme. Gud ser anderledes på det, for du har sået i lydighed, og det er Gud, der vil give væksten. I dag i Gaza er der en undergrundskirke. Den er forfulgt, og den lever under et mægtigt pres. Jeg kan fortælle dig historier om det, men fordi også der er noget, som skal ud på nettet, så får I ikke ret meget mere at vide, så kan du spørge mig om det under frokosten. Men under coronaen, så sidder man der og tænker, skal jeg snakke med nogle mennesker? Og så dem, man ikke har snakket med længe, så var der en af mine venner, han er schweizer, eller tysker, bor i Schweiz. Han var med mig på det her team, så jeg ringer til ham, og så fortæller jeg ham den her historie. Og det gjorde jeg, og så siger han, fantastisk historie. Så siger han til mig, Palle, kan du huske, da vi var på kamelmarkedet i Beersheba? Så siger mand, kamelmarkedet i Beersheba, ved I, hvordan kameler lugter? En kamel lugter, forestil dig 100 kameler, hvordan de lugter. Og kameler, der har dårlig mave, det er heller ikke sjovt. Og det var simpelthen en stang. Altså, vent lidt. Altså, det var der var vi også, vi lavede et bogbord og delte også traktater ud. Var der ikke noget med en sandstorm? Jo, siger han. Kan du ikke huske, hvordan at vi blev overrasket af en sandstorm? Og det stormede, og vi mistede en hel masse af vores ting, fordi det var bare ren kaos, og vi kørte væk. Så ja, det var godt nok heller ikke nogen succes. Så siger han, vi har fundet ud af, og jeg har lige fået en rapport, at en pige, der gik på gaden i en by i Saudi-Arabien, blæser der sådan et farvet stykke papir ind i brystkassen på hende. Og hun tager det. P.O. Box 2200, Nazareth. Det kan ikke komme til Saudi-Arabien. Og han sagde, det må være blevet løftet op i atmosfæren og blevet blæst ind over Saudi-Arabien og har landet der. Og på en eller anden måde har den her pige, hvordan det end kan lade sig gøre, har hun fået kontakt med kristne, og vi fandt ud af, at hun var blevet en kristen. Så wow. Så det er jo en fantastisk historie. Så jamen, det er ikke det hele. Kan du huske, da vi var op i den nordlige del af Israel, og vi delte også ud der? Så er det ikke rigtigt, det blæste også der? Jo, det gjorde det. Jamen, jeg brød mig slet ikke om det sted, fordi at folk var bare så lukkede og negative og ville ikke have noget som helst. De ville ikke have nogen traktater, de ville ikke købe nogen af vores kristne bøger. Det synes jeg bare ikke var særlig spændende. Og så siger han, jamen, vi må have mistet noget. For i det sydlige Libanon, der var der en ung pige på gaden, der fandt et stykke papir. P.O. Box 2200, Nazareth. Hun bliver en kristen, og hun bliver leder af en af de største libanesiske børneevangelisationsorganisationer. Vinden, Guds vind, ånden, ruach, betyder vind. Hvor tror du, at det du har sået, hvor tror du, at den indsats du har lagt, det du har lagt ned i dit kirkefællesskab, det du har lagt ned i mennesker, det er blevet taget af Guds vind. Og Gud, han blæser det derhen, hvor han vil. Fordi han vil få ære. Han skal få al pris, og han skal få al ære. Og han gør med ting, som vi ikke kan forstå, og vi ikke formår, at det kan virkelig passe. Det er derfor, det er vigtigt for os at øse den kærlighed, han har givet os. Og i Efeserne 5, 1 og 2, der står sådan her,
da I nu er Guds elskede børn, så lad ham være jeres forbillede i alle ting. Elsk hinanden, ligesom Kristus elskede os. Han gav jo afkald på sit liv for vores skyld, og bragte sig selv som et livligt duftende offer til Gud. Er du klar over, at du lugter? Dit liv, det lugter. Der er en duft fra dit liv. Der er en duft fra dit liv af Jesus. Der er en duft af dit liv af Helligånd. Når du giver mennesker opmærksomhed, du giver folk et øjeblik af din tid, af dit liv, så er der en duft af Jesus. Og nogle gange vil han give dig en tilskyndelse til at gøre noget, som er ud over det, som måske er din komfortzone, eller det, som du i grunden allerhelst vil gøre lige netop der, fordi det er det eneste, der var passende for dig. Sådan havde jeg det en aften inde i København, hvor at jeg stod og ventede på bussen, og næste dag skulle jeg rejse. Det regnede, og jeg skulle være væk i 14 dage, og det havde været en lang dag. Og så, mens jeg står og venter på bussen, så kommer der en mand gående forbi, og han går sådan her. Og jeg tænkte straks Monty Python, ministeriet for mærkelige gangarter og sådan noget. Nej, det var ikke det. Og Helligånden sagde, Palle, du skal snakke med ham. Men jeg så bussen, den kom nu, det regnede. Jeg sagde, det tror jeg ikke, jeg skal. Jeg skal hjem i seng, fordi jeg skal tidligt op i morgen og flyve. Nej, du skal snakke med ham. Jeg sagde, herre, hvis det her virkelig er dig, så får ham til at vende sig om og løbe hen. Og der var en bænk derhen, og så lader han løbe hen og sætte sig på den bænk. Det er rigtigt, det var det, jeg sagde. Jeg nåede at tænke alt det her. Fyren, han havde vendt sig op. Han løb hen til den bænk, samtidig med at bussen kørte hen, holdt åbne dørene, og han sad på bænken, og jeg gik ikke op i bussen, jeg gik hen i regnvejret. Han sad på bænken i regnvejr, og jeg gik hen, og jeg satte mig ved siden af ham. Jeg følte mig simpelthen sådan lidt akavet. Hvad skulle jeg sidde der for? Og jeg spørger ham, god aften, hvordan har du det? Jeg forstod det ikke. Nå, okay, han er nok udlænding. Good evening, how are you doing? Forstod ikke noget. Så god Abend. Det forstod han ikke. Så bonsoir, monsieur, comment allez-vous? Oui, bien sûr. Han snakkede væk på fransk. Så okay, du taler fransk, men det gør jeg ikke. Jeg tænkte, hvad er meningen? Og så, jeg har lært arabisk. Så begyndte jeg at tale til ham på arabisk. Så viser det sig, det er en ung mand fra Algeriet, der var kommet til Danmark, fordi han havde hørt så mange andre, at man kunne finde jobs og fremtid i Danmark, og han var kommet ind med toget om dagen der, og han ville gerne finde fremtid. Og jeg sagde til ham, ved du hvad, jeg skal rejse i morgen, og det er sent. Jeg vil give dig adressen på en kirke, der har en café, og så ringer jeg til dem, og så kan du går derhen, og så er der nogen, som du kan snakke med. Du kan i hvert fald få en kop kaffe, måske et måltid mad. Og det gjorde jeg, så ringede jeg til dem, og så tog jeg afsted. Da jeg kom tilbage 14 dage senere, så kom jeg i tanke om den her unge mand, tog hen på den her café, der var i en kirke, og sagde, hvad, kom han forbi? Ja, men der var ingen, der kunne snakke med ham, fordi han talte kun fransk og arabisk. Og jeg gik hjem, og jeg havde sådan en byrde på mit hjerte, og sagde, herre, du bragte den her unge mand ind i mit liv med et formål. Hvad nu? Og så fik jeg sådan en lyst til at opsøge den her unge mand, hvilket var vanvittigt, fordi hvor er han henne? Så jeg sagde, Gud, jeg vil lave en aftale med dig. Nu går jeg ud af min dør og låser døren, og jeg kommer ikke tilbage, før du har vist mig, hvor den her unge mand er, fordi jeg tror, du har lagt ham på mit hjerte. Der er noget, du vil med den her unge mand. Og jeg går ud af døren, tager bussen, oplever et sted, jeg skal stå af, går 100 meter ned ad gaden, og så møder jeg ham. Og
han fortæller, jamen han var gået derhen til den der kirke, der var ingen, der kunne snakke med ham, og han var faktisk ret deprimeret. Og så sagde jeg, okay, kom med mig. Vi finder ud af noget. Jeg tænkte, jeg tager med hjem, så kan vi i hvert fald snakke der. Så kommer vi hen til busstopstedet. Så den eneste kristne araber, jeg kendte i København på det tidspunkt, han står hen ved busskuret, og han siger, nå, er du fra Algeriet? Ved du hvad, har du ikke lyst til at komme med mig hjem? Så han tager med den her kristne araber hjem. 4 uger senere, der er han blevet en kristen. Der er han blevet døbt. 5 uger senere, der mødes jeg med ham igen, og så siger han, jeg skal rejse hjem. Skal du rejse hjem? Ja. I nat viste Jesus sig for mig i en drøm, og han sagde, rejs hjem og fortæl dit folk om mig. Og så rejste han hjem. Et halvt år senere fik jeg et postkort. Han var fra en lille landsby ude i bjergene, i Kabilebjergene. Jeg fik et postkort fra ham, hvor han i kodesprog fortalte, nu er alle i min landsby blevet som mig. Jeg glæder mig til himlen. Hvor blæser Guds vind hen i dit liv? Når du møder et menneske, hvor du får en tanke, vær frimodig, min ven. Vær frimodig, fordi du skal efterligne Jesus. Og du har en god duft. Der er noget i dit liv, som mennesker er tiltrukket af. Og nej, hvor folk de har brug for at møde dig. Dine kammerater i skolen. Du behøver ikke at prædike dem. Lyt til dem. Og det kan være, at du har en ven, som er langt fra Jesus. Du tænker, ham kommer jeg aldrig, eller hende kommer jeg aldrig til at vidne for. Så begynd at tale med Jesus om dem, inden du taler med dem om Jesus. Og en dag, så vil de komme med en eller anden problematik, som vil være din åbning til, at du kan lægge dine hænder på dem, og du kan bede for dem. Lad os bede sammen. Jesus, tak, fordi at din ånd er en ånd, som der blæser, hvorhen den vil. Og Herre, vi vil så gerne være i bokse og have kontrol, men Herre, lige nu så beder vi om, at du må tage kontrollen og styrepinden i vores liv. Vi beder dig om, at vi må få lov til at blive en velduft for folk i Nexø, på Bornholm, ja, til verdens ende. Det beder vi om i Jesu navn. Amen. Amen. Tak skal I have. Tusind tak, Palme. Vi skal have nadver nu. Vi kommer op og